Det er egentlig lidt interessant det her. Jeg vil godt lige snakke lidt om når man skal finde bolig. Det er jo nummer 6 sted, jeg har været udsat for vold, ugyldige regninger, nedrivning og så videre. Det er så, hvad det er. Det er åbenbart, hvem man tror, man kan få. Og jeg har en formodning om, at man måske har nogle detaljer om folk. Det her, det er en svag person. Der kan vi tillade os hvad som helst. I mit tilfælde, det tror jeg, man skal lade være med. Så den går i hus, der er nødvendig nu, og det skulle de andre ind og så videre. Det der er med boliger, jeg kan se, at der kan være en svaghed ved at have børn eller dyr. På den måde, hvis man er enlig, så står man retsligt set svagt, og man står nok også svagt i forhold til at beskytte sine rettigheder. For det meste i hvert fald. Ikke? Noget tyder på, at det der med dyr er specielt sådan belaster på en eller anden måde, fordi at folk søger bolig, hvis de er kat eller hund, går måske på kompromis med, man kan sige, standard og med priser osv. Så det er et ret lukrativt marked egentlig, vil jeg sige. Det er så bare ærgerligt, at det ikke er mere reguleret. Ikke? Jeg kan også se, at for eksempel i Ribe, som er sådan en liphaverby, og også herover, at der er rigtig mange ejendomme, der står tomme, altså helårsbeboelse, som står tomme, fordi det er investeringsobjekt, altså det er sikkerhed i banken. Ikke? Og jeg tror også, at ligesom i Esbjerg, der er Vildemose Apps, at det er klart, at når man genererer penge på ejendomshandel, så er det relativt nemt at købe og sælge. Altså så kan man erhverve sig måske 10 ejendomme på en gang, og sælge dem med fortjeneste. Det er jo sådan, det fungerer, ikke? Problemet er bare, at det jo et eller andet sted presser lejen op, eller gælden for højt op. Ikke? Nu for eksempel, nu er jeg nede af en vej, der hedder Vesterland. Der er temmelig mange forgreninger på den vej. Der er rimelig meget, altså ikke lang vej, men der er rimelig mange forgreninger. Ikke? Der kører så forbi et helårshus. Det er næsten lidt uhyggeligt, vil jeg sige. Altså græsset, det er 1 meter højt, ikke? Og der står altså mugne klapvogne ude og barnevogne og altså tilgroet legetøj, og det ser sådan meget mystisk tomt ud. Ikke? Der er ikke noget nummer på. Da jeg så skulle finde ud af, hvad vejen vi kom modsat vej, så var ikke noget skilt. Der er så en anden postkasse, hvor der står et helt andet vejnavn på. Det vil sige, at den der Vesterland, så pludselig er der en adresse, hvor han så, jeg ved ikke hvorfor, han har måske postadresse 2 steder, hvor der står en helt anden adresse på. Problemet er lidt, at hvis det er ikke til at finde nogen i det her, så skal du ind på matrikelnummeradresserne. Ikke? Men det er lidt det samme i Ribe, at der, hvis jeg kører en tur om aftenen, jeg søgte bolig i Ribe, man kører ind kl. 8 om aftenen, og der er bare det ene tomme hus efter det andet. Ikke? Det er ikke sommer, altså, det er ikke sommerhusområdet. Det er helårshus. Det er bare små, bitte hus. Sandsynligvis arvet af nogen. Ikke? Men der kunne man se, du ved, hvis man kører gentagne gange, der var ikke lys. Altså, der var ingen. Og man kunne også se, at det, der sådan var placeret i vinduerne, var nogle gange lidt de samme genstande. Som om det var den samme loppemarked, det kom fra. Ikke? Så et eller andet sted, så er der da et problem med, at der står tomme ejendom i Ribe og herover, ikke? Altså helt års beboelse. Og når, i øvrigt, når man er pensionist, så må man så godt bo i sommerhus, ikke? Sit eget, eller hvad man kan sige, ikke? Så et eller andet sted er der et problem, at det er ganske få, som måske ejer det. Og så er der igen de her, for eksempel sådan et hus som det der med en meter høj græs, ikke? Det er jo lidt synd i virkeligheden, at der ikke bliver vedligeholdt og klippet hække osv. Det kunne sådan så meget nok finde ud af. Men bare finde ud af, hvem der ejer det, er jo altså større detektivarbejde. Og jeg vil også sige, at, og det er der, hvor jeg synes, det bliver lidt uhyggeligt. Ikke? Fordi lad os nu sige, at der ikke er nogen ejere. Altså det i virkeligheden er, lad os sige, at der var nogen, der købte, flyttede hurtigt, eller det er en arvesag eller et eller andet. Der er sådan nogle huse, som ligesom bare bliver tilflugtssteder for, jeg ved ikke hvad, ikke? Altså, hvor man kan sige, at det kan også være sommerhus, hvor dem, der leger den, måske ikke har gode hensigter. Altså,
Det er lidt ude på landet med sådan noget der, ikke? Jeg ringede også til, jeg har gået i skole nede i Højer, så jeg ringede selvfølgelig dernede, så jeg kan godt lide at være ude, hvor der er stor natur, ikke? Og der var så et boligselskab fra Aabenraa, der ejede 120 boliger dernede, ikke? Nu ved jeg ikke, om det passer, fordi jeg er jo hacket, ikke? Men det jeg så spurgte var, er der nogen til leje? Der er masser til leje nede i Højer. Det ligger sådan en lille smule væk fra virksomheder, og det er sådan en lille smule sådan, der er ikke så meget arbejde dernede, måske lige der. Man kunne selvfølgelig altid køre, man kunne køre til Flensborg, man kunne køre til Tønder, ikke? Men hun siger så, ja, der er 120 lejemål, havde de i Højer, ikke? Og så spørger jeg, kan man have dyr med? Nej, det kan man ikke. Så spørger jeg, kan man holde høns? Nej, det tror hun heller ikke. Altså, når man begynder at, nu minus, at det kan være hacker, ikke? Men så begynder det at være lidt svært, ikke? Hvis der er, man ved, der er masser til boliger, der bare står og mangler noget kærlighed, ikke? Noget græslåning og noget, måske lidt maling og så videre, ikke? Og desværre er det sådan herovre, ikke? Det er sommerhusområder, og formentlig kan der være interesse i at have en beholdning af tomme huse, som man enten bruger som værdisætning eller låntagning, eller man bruger det som salg til sommerhus. Altså, hvor et helårshus bliver et sommerhus, ikke? Det er sgu sjældent gå den anden vej, synes jeg. Men det virker grotesk, at man for det første bliver udsat for det, jeg nok vil kalde bolighajer, ikke? Altså, dyr er adresser på noget gammelt skrammel, og så snart de kan få fat i indskud, gør de det, ikke? Og jeg vil også sige, at boligforeningerne, det er for nemt at stille op til en bestyrelse og være kriminel. Og det er for nemt at blive bolighaj i boligforeninger, ikke? Fordi du kan ikke rigtig gøre noget, hvis der kommer en gruppering af det. Altså, lad os sige, en bande overtager et boligområde. Så stiller de vel også op til boligforeningen, formoder jeg. Eller har jeg erfaret. Og så kan alt jo ske, ikke? Altså, så vil de ikke have nogen bestemte boende og ud med dig, og der er en eller anden, der går rundt og truer, og så kan vi indkræve gæld og hvad det nu kan finde på. Så et eller andet sted, det er fuldstændig uregler, det er Wild West. Så jeg nok et eller andet sted, så har jeg min B-plan, det er at aflive dyrene, og så tage min kuffert, så farvel dem. Så kan I selv få lov til at rydde op. Jeg har da sådan lidt, jeg opfylder de kriterier, jeg betaler min husleje. Jeg sviner ikke, altså jeg samler min hundelort op. Passer mine ting og rent ugenligt og dagligt osv., så skal I fandme ikke komme med jeres bolighejsmetoder og svine mig til. Det vil ikke finde mig i.